Hej og velkommen til Tugende Gokkers brevkasse 2. Dagens yndlingsmad. Det må jo være lidt, hvad det vil være for mig. Det ved jeg da ikke. Dagens yndlingsmad er det. Mine er boller i kaja. Ja, hvad er din så gang? Ja, det ved jeg jo ikke, hvad det er. Mit er nok burger. Altså, mit det er, ja, det er pandekager. Godt. Jeg ved det jo ikke. Har I nogle kærester? Måske? Ja, jeg har babe. Vi gift mig, lille babe. Er det ikke rigtig babe? Jo. Hvordan mødte I hinanden? I City 3 Café her. Nej, Gokker. Det er fordi Gokker, hun var lige ved at falde ud af et vindue. Nej. Og så kom jeg og reddede hende. Vi mødte hinanden i en svømmehal. Nå ja, det var rigtigt. Jeg har ikke noget tøj på, for jeg glemte mine bokuner. Hvem er den ældste i gruppen? Ja, det er så mig, ja. Det er mig. Nej, Tug. Det er mig. Nej. Hest eller hund? Hund. Orm. Hest eller hund, for fanden? Hund. Det er godt, Tug. Slik eller kage? Kage. Slik. Ja. Fordi så kan man sutte på det. Nej. Hvad er jeres yndlingsband ud over Tugende Gokkers? Det ved jeg da ikke. De der marumfufer. Maroon. Ja, Maroon 5. Nej, det er ikke det, de hedder. De der marumfufer. Okay. Hvorfor startede I Tugende Gokkers band? Fordi det er nice. Fordi vi kan. Det er nok lidt sjovt. Ja. Ej, det er fordi, jeg synes, det er sjovt at være med i bunder. Nå, så står det her, Tug. Du skal sige en plat joke. En plat joke. Okay. Banke, banke på. Hvem det er? Okay, vent lige sammen lige forfra. Hvorfor faldt Sarah af gyngen? Det ved jeg ikke, Tug. Hun har ikke nogen arme. Banke, banke på. Hvem det er? Ikke Sarah, kan jeg sige dig. Godt. Okay, Tug. Ja. Au. Ja. Det var alt for Tugende Gokkers brevkasse for i dag. Hej røvhuller. Og husk, hvis I har lyst til at slikke på noget, så bare gør det. Det er helt okay.